Hej Svend, velkommen til. Tak. Kom indenfor. Jo, tak. Svend, vi gør det med corona-afstand og med håndsprit, men værsgo at sidde ned. Jo, tak for det. Ja, vi skal jo passe på hinanden i denne her tid. Det er jo lige, hvad vi skal. Jeg er simpelthen så fascineret af den der snor. Det er altså fascinerende. Skal vi ikke prøve at rulle den ud? Jo, lad os prøve. Det er fuldstændig ligesom at bygge jernbane, det er bare blødere. Ja, det er nemmere. Ja, det er det. Altså vil jeg så sige. Der er lige et par enkelte steder her, kan man se, hvor skinnerne de snor sig en smule. Ja, det er som nu, når vi lægger dem ud i første omgang. Ja. Så ligger de lidt på samme måde. Ja. Ej, jeg vil sige, de kunne måske godt bruge lidt ballast, men det er nok også meget godt, at de rigtige skinner faktisk er lavet af stål, og der er en masse af ton ballast, og det ikke er strikket. Ja, det er nok fint det nok arbejde, altså. Jamen altså, jeg glæder mig til, at vi på et tidspunkt ikke kun skal gøre sådan noget her virtuelt, men jeg faktisk også kan komme en tur forbi. Jeg kommer ikke udenom, at jeg skal klippe den her snor, selvom jeg havde mest af alt lyst til, at det her gode håndværk, det skulle være uforandret. Men nu kommer vi altså til det. Jeg erklærer hermed Glumsø station for åbnet.